Det her, det er Trier. Han hedder egentlig Noah, men vi kalder ham Trier. Han er lidt skør. Ej, det er lidt af en underdrivelse. Han er fløjtende psykopat. Se, hvordan han smiler. Syg i hovedet. Men han er altså god nok. Her er Johan. Jeg ved egentlig ikke lige så meget om ham. Han er sgu lidt stille. Når jeg tænker over det, ved jeg egentlig slet ikke noget om ham. Det eneste jeg ved er, at hans forældre har snakket om i skilsmisse, lige siden han blev født. Og gæt hvad? Det her det er mig. Min morgen begyndte med noget sjælden opmærksomhed fra min mor og en spiller. Jeg tager på arbejde nu, og jeg har mange møder i dag, så jeg kommer først sent hjem i aften. Husk, at I selv skal købe ind til aftensmad. Hej hej. Mor! Kommer far ikke snart hjem fra Tyskland? Du ved, han er ved at afslutte en vigtig handel, så der går et par dage nu, før han er hjemme igen. What two princes kneel before you, that's what I said now. Valdemar! Fuck dig, jeg fik et kæmpe fucking chok. Hvor fuck er det der fra? Nå, det der. Det var Marie. Okay. Og Skal vi til timer, eller hvad? ja, Gud, hvad er det for en lokale, vi skal være i? lige tjek. Vi skal være i mat 2. Ja, bro, det er bare lige herinde. Alright. Undskyld. Okay. Skal vi rent faktisk gå afsted? Ja. Okay, hvor fuck skal vi rent faktisk være? Ej, bro, vi skal gerne have mat med Frank. Lover. Fuck, jeg hader mad med Frank. Shit, hvor jeg hader Frankenstein. Altså, det Vi skal sikkert også have andenkraftinger igen. Sluk det der lort. Fuck dig. Ej, sorry, bro, sorry. Holy shit, gutter, jeg kan seriøst ikke klare Frankenstein. Jeg tror, jeg fucking smutter bare. Fuck den her team. Bare nok. Fuck det. Ja. Ses, gutter. Ja, okay, vi ses. Skal du med? Ja. Skal vi ikke hjem til dig, Valdemar? De forældre er alligevel aldrig hjemme. Jo, det kan vi godt. Skal du med? Kom med sin søster hjemme. Okay, Trier, forvarm ovnen til 225 grader, og så skal vi fjerne folien. Hold lige kæft. Jeg ved, hvor godt man bakker. 500 grader. 5 minutter. Kom nu. Kommer ikke rent. Jo, det gør. Nej, det er mine forældres. Det er mine forældres. Okay, bare en lille smule, okay? Okay. Har du ikke noget at drikke? Altså, hvad? Nej, alkohol er ikke fucking spærret. Nå, ja, okay, selvfølgelig. Altså, jeg har nogle øl, men de er ikke kolde. Nej, jeg hader lunkende øl. Det smager af lidt fucking røv. Altså, vil I have fucking øl, eller vil I ikke have noget?
3, 2, 1. Fuck dig! Ej, hvor er du en fucking spørgsmål. Fuck dig, Nora, du kan sgu da ikke bare slå mig i nosserne. Du får aldrig børn, Marie. Ej, det er godt, hun ikke så den der shotgun, der var fandme svag. Men jeg blev sgu da slået i nosserne. Godt nok ikke, vi sejler på i bukserne. Nej, fuck ja. Det er sgu da ikke, fordi jeg ikke kan bunde en øl af, man kan lide mig. Altså, det er i hvert fald kun derfor. Jeg er bare alt for kedelig og for stor en taber. Så. Ikke være så hård ved dig selv. Nej, og du er ikke kedelig. Og du er ikke så stor en taber. Tak for det. Jeg kan sgu da altid fucking lege med jer. Nå, skal jeg drømme noget fuck mere eller hvad? Ja, fucking tak, Pascal, mand. Kom, Træ, vi henter øllerne. Yes. By a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No. Nu skal du bare høre her, Valdemar. En skønne dag skal du bare sidde med Marie på en bænk, kigge hende dybt ind i øjnene, og så kysse I. Og hør her, Valdemar. Lige så snart, at I to har snadet i 10 sekunder, så ved du, at det kommer til at føre til sex. Tro på mig. Det passer jo ikke. Jo, det gør det altså. Jeg mener det. Altså, det er videnskabeligt bevis, Valdemar. Bro, ellers vil du bare en skruereplik af. Det elsker piger. Okay, Valdemar. Alt du skal sige til hende er, vil du have missilet i smilet? Ja, bro. Eller sige, skal du også lideren i skideren? Jeg er så fucking dum at høre på. Gutter, hvad fuck laver vi overhovedet her? Det her Frank bor. Han er rent faktisk her ombord. Jeg fandt hans adresse inde på Lake Show. No fucking way. Hvad fuck er det egentlig, vi laver? Fuck, mand! Gud, bare lige at snakke! Holy shit. Jo, gutter. Ja? Skal vi ikke lukke hit hen til den der gamle fabrik? Jo, men er det ikke fucking langt væk? Jo, du. Vi går bare låne et par cykler. Johan, der kommer ikke nogen. Nej. Tak, tak. Fuck, det var nice det der. Fucking enig, bro. Har du lyst til at prøve? Ja, okay, kom. Kom med dåsen. Hey, gutter. Goddag. Hvad så, bro? Jeg tror, der er nogen, der kommer der nu. Fuck, gutter.